Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Airwalk by Dockers. Her er fat i en super smart canvas sko, lige til at stikke i. Der sidder velcro her på siderne, så man skal bare lige smutte i den. Smart med det røde for, og den røde kant rundt her på gummiet, og så står der også lige med rød skrift her. Ret smart detaljer. Sålerne er lavet i gummi, meget bløde og fleksible, og skønne at gå i. Husk lige, at skoen er lidt kort i det, så man skal nok lige have nummeret større, end man normalt bruger. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.